For at fjerne støvbeholderen, tryk beholderen ud ved dens udløser, åbn beholderen, tøm indholdet ud i en skraldespand. Luk beholderen igen. For at rengøre filteret, åbn låget ind til filteret, hiv i den gule tap, bank filteret imod en skraldespand. For at sætte det i igen, pres det ind mod metalfjederen. Du kan ikke lukke låget til filteret, hvis det er placeret forkert. Børsterne på maskinerne bør rengøres mindst hver 4. måned. Tryk begge de gule tapper ind og løft det efter rammen. Løft børsterne ved den gule ende. Fjern de gule plastikhoveder og fjern hår og andet omkring metalstængerne. Fjern hår fra den anden ende, hvor plastikhovedet sidder. Sæt børsterne på plads igen og luk rammen ned. Så er modulet lukket. Rengør Roomba sensor med en ren tør klud hver uge, inklusiv de 4 frontsensorer, de 2 bagerste sensorer, de 2 basekontakter og de 2 robotkontakter, sensorerne ved støvbeholderen og de indre og ydre sensorer ved støvbeholderen. For at rengøre Roombas fronthjul, hiv forsigtigt hjulet op fra robotten. Fjern det skidt, der måtte være under hjulets placering. Fjern hjulet fra dit hus ved at trykke hjulet ud. Fjern alt støv og hår. Derefter fjern akslen fra hjulet. Fjern også her hår og skidt. Sæt alle delene sammen igen og sæt hjulet fast på robotten. For at rengøre sidebørsten, brug en lille skruetrækker til at løsne skruen. Derefter fjern børsten, fjern hår og skidt og skru børsten på igen.